Nu skal lige jeg gå ind i skabet. Ja, du skal også høre telefonen af. Nå du, han er jo ny chef. Jeg håber, han kan gøre det bedre end jeg. Ja. Nå, hej da. Hvad så, bumsefjæs? Hvad går? Skal du være ny chef? Ja, det er sgu da mig. Er du lige klar på Knuckles? Bam. Er du nervøs? Nej, egentlig ikke. Du ikke tage dig af nu. Du kan bare holde dig til mig, dog. Det er bare en aftale. Det der ligger der. Nå, lad os starte produktionen op. Ja, der skal der nogle grimme dragter på. Ja, de er ikke lige så pæne, du. Men du fandme lærer det. Bumsefjæs. Nå, kom du. Lad os gå ind til de andre. Ja, det er da en god idé, Krøltop. Hvad var det egentlig noget musik, du hørte, dog? K-pop. Nå, mig og ham skal nok blive gode venner, men jeg tror, jeg er bedre chef. Nå. Alle sammen, kom lige herover. Men for helvede, altså. Bumsefjæs, han skal være på praktik i år. Han kommer til at være ny chef. Ja, men hej da. Det er Bumsefjæs. Hej. Ja, men så tag godt imod her Bumsefjæs. Ja, men ja, så velkommen til her Bumsefjæs. Ja, men mandler, de er fandme gode. Tak fordi I så med. Bums og Fjæs, det var Winston, og Krølletop, det var Freddy PC mig. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe, det vil vi blive rigtig glade for.